gør det igen. Det er altså ikke, hvad det skal være, skal gøre. Hvis man overbeviser den rigtig kolde. Ryg, jeg tager lige den der. Ej, for efter det fedtet, så er det bare faktisk. Vi gør det ikke lige fast. Næsten hvis du kommer til at røge Peters hår. Fedt. Ja, præcis. Stop. Du har sådan en glæde til Martin at komme til også. Du ved da, hvorfor du ikke kan slukke om det. Det er den der, den der. Jeg tror, vi skal sætte nogen ned og skrive her. Ja, det kunne godt være, det var fornuftigt. Ja. Du finder ørnenæbet. Ja, der er savkundskaben. Ja, skal jeg finde noget? Ja, det er det. Helle, nu når du er herude, så går jeg ud fra det her, fordi at juletræstæppet allerede ikke er klar derinde. Men skal det også være alle steder?